Velkommen til video nummer 13 om organisk kemi på B-niveau. Den her video handler generelt om navngivning af organiske molekyler. Det betyder, at vi ser særligt på, hvordan man navngiver komplekse organiske forbindelser, men også en lille smule, hvordan man navngiver de simple. Så de simple forbindelser i organisk kemi, det er dem, der handler om forbindelser, der kun indeholder én stofklasse. Og hvordan man navngiver dem, det har vi ligesom kigget på i de videoer, der gennemgår de forskellige kemiske stofklasser. Det handler altså om den endelse, der hører til stofklassen. Så tre eksempler på det, det kunne være butan, propan-2-ol og etansyre. Og de tre molekyler tilhører jo tre forskellige stofklasser. Butanet er en alkan, det kan man se på endelsen AN. Propan-2-ol er en alkohol, det kan man se på endelsen OL. Og etansyre er en karboxylsyre, det kan man se på endelsen syre. Så det er ligesom noget, vi godt kan. Det man så kan forestille sig er, at molekyle indeholder mere end en stofklasse. Så siger man, at det er en kompleks forbindelse, og hvis den gør det, så vil man navngive den, man kan sige ligesom med de simple, med at den får en endelse, men kun fra den ene af stofklasserne, mens at de resterende stofklasser, dem vil man så navngive med nogle forstavelser i stedet for. Og endelser så kalder man også tit for suffixer, og forstavelser kalder man også tit for præfixer. Så hvis man har sådan nogle molekyler med flere stofklasser i sig, så skal det altså være sådan, at man nævner, man kan sige, suffixet fra den vigtigste stofklasse, der er i, og så præfixet for de resterende. Og hvordan man afgør, hvorfor en der er den vigtigste, det gør man nemlig ud fra sådan nogle tabeller, som denne her tabel. Så her kan man se, at jeg har listet nogle stofklasser, og jeg har listet dem på en sådan måde, at den vigtigste stofklasse ligesom står øverst, og så bliver de i lavere og lavere prioriteret. Det her det er ikke en fuldkommen tabel. Man kan selvfølgelig sige, at hver gang man har en ny stofklasse, skal den stå et eller andet sted i sådan en tabel her. Så når man ligesom googler de her tabeller eller finder dem i nogle bøger, så vil de alle se forskellige ud, fordi de ligesom forfatterne har taget forskellige stofklasser med i dem. Den her den er ret kort, så hvis man vil, så kan man også finde en lidt længere end inde på hjemmesiden. Men det man kan se her, det er altså, at stofklasserne de har ligesom et suffix. Det er det, vi kender. For eksempel er det syre fra carboxylsyre, og det er ol fra alkoholer, men præfixet er jo så det nye. Så det vil sige, har man altså nogle komplekse forbindelser, der indeholder flere af de her stofklasser, så vil man navngive den vigtigste, altså den, der står med højest prioritet, længst oppe i den her tabel med suffixet, og man vil navngive de andre med præfixer, som ligesom kommer foran navnet. Men det er svært at sige og nemt at gøre, så lad os tage et eksempel i stedet for. Så i det her molekyle, der kan vi ligesom starte med at konstatere, at her er der mere end en stofklasse. Her er nemlig en alkohol, en OH-gruppe, og her er der et aldehyd. Det er ligesom en oxo-gruppe, der sidder for enden af en carbonkæde. Så her har vi ligesom to forskellige, og hvis vi kigger over på tabellen her, så kan vi se, at aldehyd har højere prioritet end alkohol. Så det betyder, at når vi skal navngive den her forbindelse, så skal vi navngive den med AL som suffix, fordi aldehyd er vigtigst, og så skal vi navngive alkoholen med den her hydroxy-præfix. Så vi kan se, at der er ligesom tre carbonatomer her, så det må være noget med propan, og det må så være propanal, fordi at det er et aldehyd. Og så har vi den her hydroxygruppe, OH-gruppen, som skal navngives hydroxy, og den sidder på carbon nummer 2, hvis man ligesom tæller herfra 1, 2. Og man tæller fra det, man kan sige, den carbon, det carbonatom, der ligesom er angivet ved den vigtigste stofklasse. Så det vil sige, navnet på den her forbindelse, det må være 2-hydroxypropan-al. Altså fordi aldehyd var vigtigst, så det får suffixet og sidder intuitivt på carbon nummer 1. Aldehyder skulle jo ligesom sidde for enden af en kæde, mens at alkoholen den får altså præfixet her, hydroxy, og OH-gruppen sidder på carbon nummer 2, så derfor hedder den 2-hydroxypropanal. Vi tager lige et eksempel mere. I dette her molekyle, der kan vi se, at vi har tre forskellige stofklasser. Her, der har vi en carboxylsyre. Her, der har vi en keton. Og her, der har vi igen et aldehyd. Kigger vi på tabellen herover, carboxylsyre står her, aldehyd og keton, så kan vi se, at det vigtigste stofklasse her, det er carboxylsyren, så det betyder, at vi skal bruge suffixendelsen syre. Og for aldehydet og ketonen kan vi se, at de skal have præfixet oxo, og det skal de have begge to.
Så det er lidt særligt ved aldehyder og ketoner, de har ligesom samme præfiks. Det er simpelthen ikke med så mange af de andre. Men okay, det betyder jo, at vi kan se, at den skal hedde butansyre, fordi der er fire carbonatomer i kæden. Syre, fordi carboxylsyren var den vigtigste stofklasse. Og så må den jo hedde dioxo, fordi der er to oxogrupper. Det var præfikset for aldehyd og ketonen. På henholdsvis carbon nummer 3 og 4, når man tæller over fra syrekarbonet her. 1, 2, 3, 4. Og man skal selvfølgelig tælle herfra, fordi igen, carboxylsyren er den vigtigste stofklasse, så derfor er det også det carbon her, der er carbon nummer 1. Men det var ligesom de to eksempler, jeg vil vise. Hvis man går ind på hjemmesiden, så kan man finde nogle quizzer, der ligesom tester i mange flere, og man kan også se det her ark, hvor der er lidt flere stofklasser på, så man kan øve navngivningen.